god aften. Og velkommen til den 11. time. Mit navn er Erik Riels, og jeg er fabrikant. Og jeg er i allerhøjeste grad i aften licensbetaler. Jeg så et par udsendelser i marts måned. Og på basis af de udsendelser følte jeg mig nødsaget til at skrive et brev til den 11. time. Og det vil jeg gerne læse op. Til Michael Bertelsen. Sikke noget møg, du serverer. Hvad rager dine personlige problemer med mindreværdskomplekser og egocentrering også? Og hvad er det for ligegyldige og intetsigende indslag, du og Mads Brygger prøver at genere os med? Hvad med en mentalundersøgelse af jer begge med varig indlæggelse som en naturlig følge? Eller et prøvejob i min virksomhed med fysisk arbejde, som automatisk, tro mig, vil dulme jeres fordummende selvfokusering og selvhøjtidelighed. Men det tilbud, det er vel ikke mandfolk nok til at prøve. Godmorgen, drenge. Vi skal ud og arbejde. I får 5 minutter til at vågne. Klokken er 7. Vi skal ud og arbejde. Og det er op inden for 5 minutter. Jeg går op i køkkenet. Kaffen er klar. Jeg slår mig, at du har snorket. Det er helt sindssygt, altså. Altså virkelig, virkelig. Jamen, jeg har aldrig hørt noget lignende. Det var ikke, fordi jeg snorkede, Michael. Det var, fordi jeg lå og græd. Michael, gider du at bede Erik om at varme noget mælk til min kaffe? Ja. Erik? Ja? Vil det være sådan, at vi kunne få 2 kaffelatte? Nej, det kan vi godt lide. Vi kan få noget kaffe. Ja. Men se nu her. Ja, jeg kommer. Ja. Jeg sidder lige over noget på computeren her imens. Jeg tænkte på, er der et sted, hvor man måske ville kunne tage et bad? Ja, når du har arbejde, så kan du tage et bad. Vi kan få noget vand i ansigtet. Er I stået op? Ja. Det er nogle kæmpe store hundstøvler. Ja, sådan er det her over i Jylland. Hvor er det, vi er henne, Erik? Vi er i Midtjylland. Vi er i Bryrup. Hvis vi nu går en tur på gaden, er der så mange, der kender os? Altså herovre kan I være helt trygge ved, at I kan slappe af, for der er ikke nogen, der kender jer herovre. Er der mange, der kender dig? Ja, lokalt er der jo, fordi jeg har et firma, og jeg er også professionel sanger, så nogle kender mig. Jeg har ført en fanklub over på Sjælland. Det er sådan noget helt andet. Hvad er det, du optager med? Min egen musik, først og fremmest på dansk. Men også med noget udenlandsk, engelsk, pop og rock. Men det er kun min fritid. Jeg skal jo passe mit firma. Jeg så din mulepose med din fanklubs slogan, ja, ja. Hvor der stod Erik Riegels. Hvad ellers? Ja. Har bioflugene et slogan? Nej, det har det. Det behøver den ikke, fordi det er jo et produkt, der sælger sig selv til de, der nu skal bruge produktet. Hvad går det helt præcist ud på? Med gyllefluer? Ja. Meget enkelt sagt, så er det et biologisk, rent biologisk princip. Og produktet bruges hovedsageligt i svinestallen, fordi at der er en stor plage med staldfluer. Så har man en flue, biofluen, som man kan sætte ind. Hvor stor er den? Jamen, jeg skal lige sige, at den udrydder de andre flue larver, og så overtager den selv herredømmet i stallen. Kommer vi til at lære at beherske en kæmpe stor sværm af fluer? Nej, det gør I ikke, Mads. Vil man kunne sige, at du sådan er fluernes herre? Ja, ja. Ja, ja. Hvem er vi så? Hvem I er? Vi er fluernes slaver. Det må det jo være, ikke? Men Erik, du skrev jo, at du synes, at Michael og jeg var for selvoptaget. Mm. Men er du aldrig, bliver du aldrig optaget af dig selv, når du går rundt ude på din fluefabrik? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke tid til. Altså, vi har altid brug for at gå ind i os selv en gang imellem, men ikke nødvendigvis på skærmen hele tiden. Hvad så du sidst, du var inde i dig selv? Der så jeg en hårdt arbejdende mand, som lige skulle være opmærksom på at prioritere rigtigt. Fordi lige pludselig så er det for meget arbejde.
Og det skal ikke kun være arbejde. Det skal ikke kun være at tjene penge. Betyder det, at du lige pludselig kan eksplodere? Nej, men jeg har et temperament, som gør, at jeg kan hisse mig op ret hurtigt. Men lige så hurtigt falde ned igen, og jeg bærer ikke den af. Og det er min måde ligesom at afreagere på, når tingene de kører højt. Hvad så, gutter? Er I klar? Michael, hvad laver du? Vi sidder bare og venter. Mads, er du klar? Ja. Hvad med hunden? Jamen, det er vores vagthund. Vi har flere vagthunde, og det er så en af dem. Bider den? Den kan meget vel finde på at bide, hvis man kommer for tæt på den. Hvad gør du, hvis den angriber? Så skal jeg lige gøre. Hvordan? Jamen, ved at bruge selvforsvar. Ja. Det er faktisk rigtigt. Hvad gør du? Jamen altså, der er flere måder. Du kan sparke til den. Du kan kvæle den. Der er jo masser af muligheder, hvis man bliver angrebet. Hvad skal vi nå i dag? Jamen, vi skal jo nå at se, hvad det drejer sig om herude. Men hvad går det ud på? Det går ud på at se, hvordan man forbereder fluemiljøet. Og hvordan man får fluen gjort færdig til forsendelse. Okay. Vil du låne noget solcreme? Solcreme? Har du det? Ja. Ej, nu må jeg lige stoppe lidt. Det kan være, hvad faktor er det? Det er en faktor 30. Okay. Altså, I ser jo lige blege ud, selvfølgelig, men vi skal jo indendørs, så der er jo ikke sol indendørs, vel? Timon, du holder den kæft, og I kommer med mig, okay? Men skal det være sådan her hele sommeren? Pas lige på. Jamen, det kommer an på, om jeg bliver tilfreds med jer, jo. Du har trådt i en hundelort. Nej, jeg trådte ikke hende. Ja, men det vi skal starte med, det er jo, at vi skal rydde op efter vores vagthunde. Så vi skal starte med at fjerne hundelort? I skal starte med at fjerne de hundelorte. Og det er fandme nogle store hundelorte. Jamen, det er også nogle store hunde. Det er nødvendigt med en vagthund. Den skal være rimelig stor. Så går jeg bare hen og tager en? Ja, simpelthen. Fint. Du kan godt have det med på skoven, Michael. Du tager den bare og vipper den op. Tager du lige det stykke papir der, Mads? Det kan du også, ja. Så jeg kan vippe den op? Jo. Eller kan du ikke gøre det? Ej, det kan jeg ikke. Ej. Det er helt blød lort. Har du ikke noget, så vi kan få det op på skoven? Jamen, du kan bare vippe. Nu skal vi se. Nej, fordi det er ligesom om, den splatter helt ud, hvis okay. Jeg... Men Erik, det Michael laver nu, ikke? Ja. Det er faktisk meget tæt på at være vært på den 11. time. Ja, okay. Nej, må det stikke. Nej, det er simpelthen... Der ligger også en derovre, Michael. Kan vi ikke bare tage en lille pause efter det her? Nej, det kan du ikke nu. Det er simpelthen for meget, det her. Nej, der er sådan nogle midder i det. Mads? Ja? Kom lige herover. Nej. Jo, kom lige herover. Hvorfor det? Du skal se noget, der er så sindssygt ulækkert. Jeg vil ikke have noget med din lort at gøre. Nej, kom lige herover. Skynd dig lidt, mens han er væk. Hvad fanden er det? Er det lorteormen? Det er altså. Hvem er det, der bor derinde? Det er, en, der bor til leje. Hun hedder Trine. Er hun der nu? Nej, det er hun ikke. Michael, hvis du tager stilen ned. Det ved jeg så ikke. Det er jo sådan noget, man får kogalskab af at spise. Hvad er det? Kød og benmel? Ja. Hold kæft, de er tunge. Kom nu. Hvad er det? Jeg vil ikke risikere. Jo, det er fint nok, Er du sikker? Ja. Så kom ind. Er du klar? Hvor skal jeg gå hen? Du skal bare hen på nærlaget. Michael, pas på, du tager en hundelort. Jamen, det er jo i orden, Michael. Det er første gang, og de er altid tunge. Så tager du en af gangen, ja. Løft rigtigt. Ikke støde imod bilen, vel? Nej. Jeg tror kun, jeg skal tage en af gangen. Ja. Okay. Og den skal bare sætte samme sted som den anden. Kan vi tage 10 minutters pause? Nej, vi skal videre. Og så kan Michael tage den sidste, ikke? Ja. Jeg synes, jeg i hvert fald er rimelig. Nej, den skal højere op. Den er for tung. Pas nu på bilen. Ja. Nej! Hvad laver I? Jeg gik hul på det.
Jamen altså, var det Michael igen? Ja. Ej, Michael. Det var ikke kjort, det var dig, der tabte. Det var det så ikke. Det var altså, ved I hvad? Det var jo sangtaget din sæk, det var dig, der skulle have gået mor, ikke? Jeg skærer lige igennem, Michael. Jeg tror, det var dig. Nej, det er Mads, der tabte den der. Men det er jo lige meget, det var jo dit arbejde. Det var jo dig, der skulle have netop, fordi han ikke gik helt ned på jorden, for han smed den ned på jorden. Michael, gider du godt sætte den ind til de andre? Bare lad den ligge sådan der, uden at der skal mere ud, eller ryge mere ud. Ja, okay. Så, Michael, du henter lige den sidste, ikke? Pas nu på, at du ikke går hul på den igen, Michael. Så skal du lige passe på, at den ikke går i stykker. Hvad var der sådan en her? Det er 40 kilo døde dyr, der er blevet pulveriseret, Michael. Hvad for nogle dyr? Grise og køer og sådan noget. Prøv Mads. Han er psykopat. Nu lukker jeg her. Det er bare på løret. Det nytter ikke noget. Det nytter ikke noget, hvis du ligesom... Vi bliver nødt til at holde sammen om det her. Mads, helt ærligt. Det nytter ikke noget, du flipper sådan ud allerede på første dag. Nej, tror du så, det er om 3 uger? Skal vi gå her? Ja. Vi skal videre. Hvad er det for en lugt? Puh. Erik? Hvad? Hvad er det for en lugt, der er her? Den her lugt, det er en lugt af aktivitet. Ja, det lugter en blanding af dort og forrødnelse og savsmuld. Og ammoniak. Ja. Mm. Det her, det er jo så vores poserum. Du kan ikke være her så lang tid, fordi den lugt, der er, det nærmest det svir i øjnene. Her? Der har ikke nogen speciel lugt her, Michael. Det er bare, fordi du ikke er vant til det. Så landmanden køber sådan en her dig? Ja. Og så slipper han fluerne løs? Sætter den op på et søm, så laver han egen fange. Og så vil fluerne per instinkt flyve ned i gyldoverfladen, lægge deres æg, flyve op parser, når de har lyst til det. Og da det her er en sky flue i forhold til andre fluer, jamen så vil svinavlerne meget hellere have en flue af den her slags, som fjerner de vemmelige, grimme saltfluer. Du taler om de der fluer, som om, at du er sådan lidt forelsket i dem? Nej, det er jo ikke, men det er mit arbejde, så jeg skulle jo gerne være interesseret i mit arbejde, og andet er der ikke det. Kan vi ikke komme videre, fordi jeg kan næsten ikke være herinde? Jamen, det bliver du nødt til, Michael, så længe du er her. Hvor kommer den fra? Kommer oprindeligt fra Kenya. Så det er en afrikansk flue? Det kan du sige. Det, der så gælder om, det er jo at kunne opdrætte den under optimale forhold, således at man kan producere en masse af dem på én gang. Og så er det jo, at man kan udnytte dens effektivitet, når der er mange af dem. Kan vi ikke tage det der, når vi spiser frokost? For jeg har altså lidt brug for, hvis vi kan komme videre. Jamen, det var lang tid. Jamen, det er jo ikke, der bestemmer. Jeg synes også, det er relevant, at I ved. Det er spændende at høre om fluerne, Michael. Det, vi skal have nu, det er, at vi skal lige tage en prøve på, hvad I kan klare. Hvor stærke I er. Og det hele er jo faktisk et spørgsmål om vilje, med hensyn til lugte. Jeg læste engang, Erik, en bog om selvudvikling, hvor der stod, at styrke er en sindstilstand. Det er godt sagt. Ja. Det er rigtigt. Jeg forstår det ikke. Hvis du har styrken som konstant sindstilstand, så klarer du dig meget bedre, end hvis du bare prøver at slippe udenom lidt smuligt. Det er min erfaring. Jeg synes, du skal lytte til mig her. Men lad os lige prøve at åbne døren. Hvad er det, der er derinde? Jamen, der er jo det sted, hvor fluerne lever. Hvor de har det godt, hvor de formerer sig. Lugter der værre derinde, end der lugter her? Det kan du tro, der er. Det er meget slemt her. Ja, problemet er bare, at jeg har kun én mask. Du går bare ind, Mads. Tag en dyb indånding, Michael. Vent lige lidt. Ja, det er godt. Nu skal I se, der er det rodet, men jeg havde... Hvad tænker du, stikker? Det er helt vildt. Synes du det? Ja. Kan vi ikke åbne vinduet? Nej, men der er faktisk åbent. Der skal ikke åbnes mere, og der skal være en fugtig varme herinde. Og i dag er der en fin, forholdsvis fin lugt herinde. Men hvor er alle fluerne? Ja, så de gemmer sig lige nu, og det er jo det, der gør, at de ikke generer. Er du generet af fluerne, Michael? Jeg er meget generet af lugten. Ja. Jeg har aldrig været et sted, hvor der lugtede så meget. Du kan ikke lugte, vel, Mads? Overhovedet ikke. Det er meget slemt. Det svir i øjnene. Det vi skal have nu. Har du nogen handsker? Altså, ved du hvad, du kan vaske hænder bagefter, Michael. Ikke godt? Lidt hurtigere. Hvad er der nede? Nej! Der er larve, ikke? Det er midder. Nej, det er ikke midder. Ad, hvor det, det hele lever. Ja. Og ved du hvad, hvis man rører ved det, så dør man heller ikke af det. Nej, jeg kan ikke være herinde mere. Så er det kan jeg ikke. Så kan vi ikke ud nu? Nu har vi en kasse. Du er lidt af svigten. Nej, vi har en helt kasse. Det skal helt ud. Michael, kom herovre. Det er lige til næsten, det begynder at løbe. Det er værst, ikke? Man græder. Erik, hvordan synes du, Michaels indstilling til arbejdet er? Jeg synes, han er noget tøse, vil jeg nok sige.
det synes jeg. Men okay, han skal lige vende sig til det, så kan det være, der er håb. Michael, nu skal vi have noget savsmål i, og det er ikke for, at det skal fylde, men det er for, at det ikke skal klæbe sammen de materialer, vi lige har kommet i. Nej, nej, det kommer du op i bakken her. Ja. Kan jeg så ikke få masken? Michael, lad os bare få det færdigt, ikke? Nå, det synes jeg også. Men det er bare plads med det her. Michael, så tager du indholdet her. Men inden du gør det, så tænder du på den her blander. Kan du ikke tale dobbelt så hurtigt? Altså fordi, jeg kan simpelthen ikke, jeg kan ikke være herinde. Nu er det fordi, at det er vigtigt, at du gør det på nogen måde, så okay. Det er faktisk for din skyld, at jeg ikke tager dig rundt her. Du må lige bide det i dig. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Nej, jeg kan ikke mere. Hvis du kommer ned, så kan jeg løbe af 2 minutter. Nu har jeg lige hældt det andet træt op først. Hold væk. Kan jeg ikke lade være at gøre det med hånden? Du tager det med hånden. Nej, jeg gider ikke at røre med de der. Det siger rigtig godt. Kan jeg ikke bare gøre sådan her? Jeg kan ikke. Det ved jeg ikke, Erik. Det tror han... Jeg tror, han løb ud. Ja. Jeg skal bare lige have lidt luft. Vi skal ikke derinde mere, vel? Det sætter sig op i næseborene. Jeg skal lige tage en pause. Ja, 2 sekunder. Jeg skal bare lige... Der er ikke nogen, der forstår, hvor meget der stinker derinde. Du kan ikke forstå på en tv-optagelse, hvor meget der lugter. Der er ikke nogen, forstår. Altså, jeg har bare aldrig lugtet noget så skarpt. Hvad laver du? Jeg holder rygepause. Kan jeg godt give dig op? Hej. Jeg er Michael. Vi skal arbejde for Erik i løbet af sommeren. Ja. Men hvis man på nogen måde vil ind til noget, en større by eller noget her, hvor hvordan kommer man det? Silkeborg. Ja. Bare op her og så lige ud. Op på en stor rejse bare lige ud. Men kan man gå? Nej, der er 12 kilometer. Okay. Men hvis vi skal filme, så ikke bare sige, så jeg får ryddet op, altså. Nej, men det... Kan du modtage det her to? Nej, tror jeg ikke. Du kender ikke et tv-program, der er den 11. time? Nej. Det siger der slet ikke noget? Nej. Anna. Nå, det er, når vi ikke laver det her, så laver vi et tv-program. Okay. Men så har Erik sagt, at, at vi skal prøve at have et rigtigt arbejde. Ja. Hvordan er det at bo som lejer hos Erik? Erik, han er fantastisk. Er han det? Ja. Jeg kan gøre, som jeg vil. Mener du det? Ja, det mener jeg. Bestemmer han aldrig over at være? Nej. Er det rigtigt? Ja. Jeg synes, han virker meget sådan, som en, der bestemmer. Det gør han ikke over mig i hvert fald. Jeg har kun kendt ham ganske kort, ikke? Der virker han bare sådan... Jamen, jeg tror ikke, man skal nok ikke... Jeg tror ikke, han er mennesker, man skal skide på. Det tror jeg ikke. Man skal skide på? Ja, jeg mener, jeg tror ikke... Hvis man ikke er god ved ham, så tror jeg ikke, at han er rar. Men over for mig, der er han rar, der. Han er god i hende selv. Okay. Godt. Men det var hyggeligt at møde dig. Vi ses. Hej. Vi kunne måske bare snakke sammen. Yes. Okay, ha' det godt. Kom. Ved I hvad? Vi holder frokost nu. Ikke om? Det er godt. Okay. Hvor lang tid har frokostpausen, ikke? Et kvarter, Mads. Et kvarters frokostpause? Michael, slap nu af. Michael, kan du ikke tage dig sammen? Jeg vil faktisk gerne have frokost. Hvad er der galt? Der er ikke noget galt. Har jeg været for hård? Nej. Hvad? Nej. Så lad os spænde og spise. Er der noget, du vil snakke om? Nej. Så kom. Jeg tror bare... Jeg savner sgu nok DR-byen lidt. Nå? Der er 2 luksussmørbrød, og så er der en madpakke. Mm. Hvordan skal vi fordele det? Det er der så nærmest for, det er mest naturligt, ikke? Så. Og det er god mad, der er i. Mads, du har ikke lige, kan lige tage en klud derude? Der, jeg tror, der er sådan noget af det der... Jamen, du skal ikke spise her, det er bare hovedet. Du kan da bare spise ud af din madpakke. Og så stikker de fingrene op i hånden på skildpadden. Hovedet ryger ud. Det bliver hugget af. Så peger jeg ud på en Christoffer, så siger han, hvordan tror du, jeg får slips fra ham her morgen? Det var meget god, ikke? Jo, den var faktisk meget god. Den var lang. Ja, men det må den gerne have, hvis den er god. Så forlænger man jo spændingen. Jeg synes, det kunne være sjovt. Der er det der nye parti, der hedder Ny Alliance. Det har man hørt lidt om, ja. Og så er der De Radikale. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis man lavede et nyt parti,
som lå imellem de radikale og Ny Alliance, som skulle hedde Ny Balance. Ny Balance. Det er da ikke særlig sjovt med her. Jo, det er fordi, de startede ny, de sagde, Ny Alliance sagde, at der er kommet et tomrum, som vi fylder ud. Så kunne det være meget sjovt, hvis man lavede et nyt parti. Ja, det er også rigtigt. Nå, en god mad. Det smager virkelig godt, ikke? Salt og peber. Må I vente med til i morgen. Så skal vi se at pose. Pose? Ja, vi skal jo have gjort materialet klar til at sende. Michael, prøv lige at skubbe det her forsigtigt og stille og roligt ind til siden. Og så er der plads til det lille. Vi skal så finsorteres bagefter, men det gør vi først i morgen. Finsorteres? Så skal vi lige, ja, så skal vi lige have fejret her. Ja, en kosteferie. Ja, hvis du bare have fejret der på. Kan I bare? Det er helt godt. Men normalt så bruger man ikke så stor en kost. Ja, men okay. Behøver man at tage med hænderne ned i midlerne? Ja, du skal have føling med dig. Det er ikke midler. Står ved midler. Det er ikke. Michael. Nej, det er ikke æg. Det stadie er, vi kommer over. Det er laver. Ja, og pupper. Og der kan faktisk også være levende fluer imellem. De er helt nyklækkede og kravler sådan lidt forstyrret rundt og flyver ikke væk lige med det samme, fordi du ser det. Jeg er helt træt af at høre om fluer. Kan vi ikke bare få overstået det arbejde og så holde fyre? Det er jo ikke et arbejde, der bare skal overstås, Michael. Men, altså, man skal helst. Jeg synes, jeg har været på om fluer i det timer nu. Det har du jo også, men det er nødvendigt. Men Michael, det kan du lige skal vente til, fordi sådan bliver det også i morgen. Okay, hvad siger du så om de fluer, der er så vigtigt? Jeg siger, at nu skal vi have pose dem. Skal vi så ikke gøre det sådan, Erik, hvis jeg må foreslå noget, at hvis nu Michael putter laverne og savsmål ned i poserne, så kan jeg lukke dem? Jo, det er nok bedst, at du lukker, fordi det skal gøres ordentligt, så det tror jeg faktisk er en god idé. Ja. Hvad gør jeg så? Det du gør, du tager et bære her, og så skal vi finde ud af, hvor meget der skal i. Det er vigtigt, hvor meget kunden får. Ja, men du siger bare, hvor mange bære der skal i, og så gør jeg, som nej, du siger. Nej, jeg viser dig, hvordan man gør, ikke også? Du tager simpelthen, og så skal der rigtig god top på. Rigtig god top på, ikke? Det der, siger jeg. Mindst det der. Okay. Nu er klokken 4. Hvor lang tid skal vi blive ved med det her? Vi skal lige være færdige med det her weekend. Og så er fire aften, men altså, vi er ikke færdige nu. Værsgo. Det må godt gå lidt stærkere, Michael, fordi vi skal jo altså have 400 afsted. Det er bare lige for, at jeg viser dig, hvad det er. Og det er jo det tempo, jeg forlanger. Du tager sådan her. Sådan. Du tager. Det er imponerende. Jeg har jo også prøvet det mange gange. Og efterhånden så finder du en rytmer, hvor det går rigtig stærkt, ikke? Altså, det er du god til, det der. Ja, det kan du også lide, Michael, hvis du bare bruger noget tid på det og ligesom giver dig selv, ikke også? Men man kan sige, at det vi gør nu, det er så prikken over i'et. Ja, det kan du sige, Michael. I biotonen. Nu er jeg færdig. Masser af lidt fagelser. Er det tilladt at gå på toilettet? Ja, selvfølgelig. Altså. Jeg kan huske, ikke? Vi snakker jo det med, at Michael er følsom, ikke? Ja. At han havde ham Brian Ferry i studiet. Jo, ja, det læste jeg godt, ja. Og så, så bagefter, så gik han ind i omklædningsrummet, og så kom jeg ud til ham, og så sad han og græd. Nå. Så sagde jeg, men Michael, du skal ikke være ked af det, det var et glimrende program. Ja. Jeg troede, han græd, fordi at det var gået dårligt. Da han så ligesom kunne tale for tårer, ikke? Så sagde han, jamen, jeg sidder og græder, fordi jeg er så forpulet god. Mente han det, da han sagde det? Ja. Det gør han. Hej. Hvad hedder det? Er det okay, hvis jeg en gang imellem bare kommer over for en kop kaffe? Det er mere fordi Mads og Erik, det er sådan, det virker som om, de sådan lidt har fundet hinanden, og så skal jeg bare finde på et eller andet at lave. Jamen, det er helt jo. Ja. Det gør du bare. Giver du en kop kaffe nu? Ja. Ja, tak. Er der overhovedet nogen steder med at gå i byen her? Ja. Hvorhen? Ja, i Silkeborg. Det er et godt sted at gå i byen? Ja. Hvor går man så hen? Jamen, jeg går på den der Admiral, sådan et værtshus. Ja. Musikværtshus. Okay. Så siger jeg tak for kaffe, og så ses vi bare. Ja.
Jakob, du kigger bare. Ja. Baba, kom ind. Men det vil jeg sgu sige, at jeg synes, det har været en utrolig lærerig arbejdsdag. Jeg glæder mig virkelig til at komme videre i morgen. Men det var da godt, Mads. Prøv, jeg synes det er lidt pinligt, Michael, han er sådan. Jeg havde regnet lidt med det, vil jeg så sige. Men prøv, du skal også bare gå mere til ham. Men han skal heller ikke blive ked af det, men hvor er han henne nu? Jeg ved ikke, hvor han er skulle hen. Er han ikke meget følsom? Og det er måske netop det, man skal passe på. Jo, men nogle gange er det jo meget godt at bryde folk ned, og så bygge dem op igen, ikke? Så tænker bare her i løbet af sommeren, altså, hvis du ligesom kan nå helt ind i kernen af Michael, og få reddet alt det her følepjat op ved rodet, ikke? Det kræver utrolig meget energi. Er det ikke ham, der går dernede? Det tror jeg, det er. Hvad laver han helt dernede? Det ved jeg ikke. Michael! Michael, der er fyraften! Han går rundt ud på landevejen. A photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out. Try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still thank you.